DGI's parkouruddannelse er bygget op over tre steps, hvor et step det tager en weekend. På uddannelsen giver vi jer redskaber i at lave en sikker og god parkourundervisning. Uddannelsen tager udgangspunkt i parkourens grundelementer, hvor vi arbejder med warm-up, conditioning, forskellige teknikker, og desuden så arbejder vi med en masse undervisningsprincipper og teknikker, som gør, at din undervisning bliver kvalificeret. Den her parkouruddannelse har jeg lært at formidle min træning, udvikle nogle ting, som jeg ikke vidste, jeg kunne lave med redskaberne. Ja, også nye træningsmetoder.